Så fik vi anden lige afsted. Lige umiddelbart så er det svært at se, hvem det er, der ligger først. Det er utroligt lige. Og måske bane 6 eller bane 2 kommer til at vinde først. Det er bane 2. Vandt Copenhagen. Lige foran Triton og lige foran Esbjerg. Vinder alle 3-34. At være bane 6, der skifter først. Lige foran bane 2 og bane nummer 7. Heat nummer 3. Det er det formodet hurtigste heat, og der er en præsentation af dem. Så ser det altså ud som, at det er jo selvfølgelig G. Lauritsen for Triton Piger, der giver dem noget af forspring her, hvis man tænker på, hvordan de skiftede. De er efterfulgt af Lyngby, og de er efterfulgt af Vat, og så Esbjerg, de er også meget tæt på. Det er 35 minutter udlægget af Josefine, det er Triton Piger, der kommer til at skifte suverænt først. Og det er udtrykt, at det er Esbjerg Piger, der kommer så op i anden position. Det er enten eller også er det Vat Copenhagen. Jeg har skiftet Triton. Og så bliver det Vat Copenhagen, og så Esbjerg Piger. Triton. bliver det Triton Piger 4-37-44. Og det
Ja. Måske en tid, der kan gå ned og nærme sig en medalje.